Weekend. Afslapning. Jeg har liste weekend. Det betyder, at min kone hun har lavet en liste over ting, der bør ordnes. Når man siger bør, så betyder det skat. Terrassen her skal spules. Den er beskidt. Der er edderkopspinde over det hele. Og ja, bare generelt beskidt. Så det skal højtsvælt spules. Bordet her, det skal også lige have en tur. Og så er der hækken derude. Den trænger til at blive klippet. Og jeg må hellere se at komme i gang.